Moin der U og rigtig glejle 9. december. I dag, der skal vi til at smage lidt nyt nav i blindsmagning med slikmund. Næste slikmund selvfølgelig. Med slikmund. Næste. Ja, jeg kan godt lide se farve. Hvis det er her i juletid. Så i dag, der skal jeg smage to forskellige ting kun. Ja, det er en lidt kort udgave i dag. Det er fordi, vi har så meget at se til. Vi skal ud og fælde et juletræ i dag. Så det tager sin tid. Ja. Mm-hmm. Er fundet fint et? Og kun så en af. Det er for tykt det. Er fundet fint et? Kun så en af. Det er for tomt det. Er fundet fint et? Og kun så en af. Det er ikke så fint. Kun fundet fint et? Altså, nej, ikke rigtigt det. Og til sidst så fundet vi et fint et. Og så mødte vi svigerfar igen. Vi var med Svigge på alt det derude. Han så så, ej, det her er okay nu. Det er så fint, det er. Men det var for lille. Så vi er ikke til os. Så det har vi taget. Mm-hmm. Så det er klar til at komme ind. Ja, nok i morgen skal mm-hmm. vi have det ind. Det står lige at lufte lidt uger opgang. Det er fint nok at vente. Ja, men vi er klar til blindsmagen. Vi skal smage lidt chokolade i. To styks. Jan fra M&M's med jordnød i. Og Jan, der ikke er fra M&M's med jordnød i. Mhm. De er fine. Vi har ikke farvesortering. De er fine. Mhm. Vi er klar. Og prepbommen, hun har lavet to skål, gør det jo. Oldtis. Ja, nummer 1 og nummer 7. Nej, nummer 1 og nummer 2. Nå, selvfølgelig nummer 2, ja. Det er skide godt. Hvordan kunne du glemme det? Jamen, jeg glemte det ikke. Jeg kunne faktisk så godt til. Nå, nu skal vi prøve. Nummer 1 først. Ja, værsgo. Sådan her. Jeg tager sådan en grøn, gul, sort, brun igen. Ikke sort. Røg igen, måske. Et eller andet. Ingen igen. Den dufter ikke noget. Lad os smage den. Mhm. Mm. Mm. Jeg smager lige en mere. Mm, sukker. Lidt kakaosmag. Og så lidt peanuts ind i midt. Mm. Mm. Den er galt glant. Mm. Den er god igen. Mm. Mm. Jo, det er sådan, den smag. Vil du smage den anden? Ja, det kunne jeg godt tænke. Skøj. Den er her. En blå igen, gul igen, måske en orange, gul, en grøn igen, jeg ved ikke. Du prøver bare, ja. Mm. Mm. En god kakaosmag. Peanutsmag. Mm. Den er god. Mm. Det er god peanut. Mm. Her med chokolade. Det smager også sukker. Mm. Sukker, peanut, kakao. Lidt mere peanuts lige snart. Mm. Jeg skal lige smage her med. Ja. Mm. Ja. Kan du smage lidt forskel? Ja, lidt. Lidt ved det. Må jeg lige smage to af nummer 1. Kakaosmag, sukkersmag. Mm. Til sidst, lidt ved pinesmag. Mm. Lækker. Jo, det er godt. Mm. Nummer 2 igen. Den er to lidt store stykker. De er lidt forskellige ved begge to, synes jeg. Mm. Mm. Mere pinesmag. Men togler den smagt mere peanuts. Den smagt mere peanuts? Ja. Så hvad vil du vælge, en eller to? Nummer 2. Nummer 2? Ja. Okay. Det vælger. Så det er den, du har stående foran dig nu? Ja, men jeg kom faktisk til at kigge. Mm. Fordi vi har et lille uheld med teknik. Og jeg tænkte, at
synes, jeg så, at nummer 1, det var M&M's, og nummer 2, det var ikke M&M's. Men jeg er ikke helt sikker, om jeg så forkert. Jamen, du må godt tit nu, da. Ja, det gør jeg lige. Jeg har ret. Ja. Men jeg synes, dem her, de smagte mere peanuts. Det ja. Gør de. Og alle tak. Alle snak, så tøs jeg op. Den her juletid. Den her lidt forskellige farve, der er over. Den er lidt hyggelig. Den her, den er lidt for kunstig. Lidt for glans. Mm. Jamen, jeg ved ikke, de er lidt hyggelige i farven, men alle tak. De smagte mere peanut. Lidt mere end lidt ristet peanut på en eller anden måde. Måske lidt, men stadigvæk lidt mere peanut. Ja, det var blindsmagning for i dag. Jeg tror, jeg vil hellere have dem her end dem her. Og så koster dem her 19 kroner. Dem her, de koster 39 kroner. Men jo, de smager også lidt mere frisk. Men man får mere peanuts i dem her, de smager. Måske fordi det er gamle peanuts. Hvad med? Ja, jeg synes, det er fint. Dem kan jeg godt lide. Ja. Ja, i morgen der skal jeg blindsmage et eller andet igen. Og i morgen der skal jeg nok lave jer. Jeg skal nok snakke ordentligt i morgen, så jeg kan forstå mig. Det er fint nok. I morgen, der har jeg nemlig også bryllupsdag. Så kan vi vide, hvad jeg skal smage over i morgen. Det ved jeg ikke endnu, men jeg finder ud af det indtil da. Indtil da, så må I i hvert fald have en rigtig glant aften. Og husk, jeg skal lige have til sign out. I morgen, i aften, senere, ja, hvad er klok det her, senere i aften ved en 8-tid, der vil jeg lige sende Inno Hartvigs julestue på Facebook, en lille smagning af en glant øl, jeg har køjt, ja, jeg tænker, den er glant, den har jeg køjt i Superbrus, den er fra Ørbæk, de har lavet 2.700 arm, en julestavt øl fra Ørbæk. Bum, bum. Det bliver godt. Det bliver spændende. Ja. Men næsten så ses vi i morgen. Morgen.